Svend Erik er en lille dansk dreng på 11 år. Han bor i Randers, og som enhver anden i Randers er Svend Erik en lille badass motherfucker. Han går ikke i skole, og bruger alle sine penge på druk. Svend Eriks største drøm er at blive den største badass i verdenen. Han vil gerne være politibetjent i Mexico. I Mexico lever alle de seje badass korrupte betjente. Svend Eriks største helt er El Chapo. Han er den sejeste badass motherfucker. Hans yndlingssang er Rend os. Rend os, det gør I bare. Rend os med hvad I har. Rend os, I spørger hvad, og vi svarer det der hvor vi fra. Når han bliver 12, skal han til at tjene penge. For han har hørt, at når man fylder 12 er det lovligt at købe hash, hvis man altså opfylder det eneste krav, man skal være en badass motherfucker.